Jeg filmer med spiller. Hvilken spiller? Del 1. Goddammit! Det smækker den altså på Facebook. Eller YouTube. Du kan godt lide den på YouTube. Så det er jeg ligeglad med. Au. Hvad? Ikke noget. Dø! Yeah! Vil du gerne med på videoen? Nej. Ja, sådan. Dø! I skal kommentere den her Mit navn er Jamil, og jeg skal kommentere den her film. Mit navn er Jamal, og jeg kommer fra Danmark. Han er fra Gaza. Mit navn er Jamil, og jeg skal kommentere den her film. Jamen, jeg er Jamil 2. Og det hedder Anders Skudsbøl. Ja! Han dræbte ham med en pistol. Hvis noget af det kommer med mig på, så nakker jeg dig. Du kommer ikke med. Mit navn er Jamil, og jeg skal kommentere den her film. Er det ikke en snappe? Au. Jeg er så svag. Ja, det her, du går nok. Mit navn er Jamil. Hold nu kæft, Kasper. Mit navn er ikke Jamil. Kasper, seriøst, sig stille. Nu må du kommentere det der. Og No! vi tabte. Fuck dig. Nej, lad være, jeg skal nå den der video. Vi skal se den. Nej, nu er vi altså ikke